stadig har den magt i et land som Irland, for eksempel? Jeg tror, vi skal formulere det på en lidt anden måde, fordi når man taler om den katolske kirkes magt og det indflydelse, så ligger der i det, at den katolske kirke er en lobbyorganisation, ligesom Greenpeace, eller en sportsforening. Sådan ser den katolske kirke og katolikker typisk ikke selv på sig selv. For dem er der tale om en tilhørelsestolkning, altså ikke tale om et sæt særstandpunkter, som man vil føre i felten, ikke tale om nogen bestemt lovgivning, som man har sigte på, men en måde at forstå, hvad mennesket er, og hvad det skal her i verden, og hvorfor det er anbragt her i verden, som er altomfattende. Og derfor hænger den katolske kirkes modstand mod abort fuldstændig sammen med dens omsorg for migranter for eksempel og flygtninge, at kernen i argumentationen er, at hver eneste menneskeliv har en værdi, som der skal værnes om. Men er det godt, at den katolske kirke, er det sundt, at den katolske kirke også er en lobbyvirksomhed, som arbejder for eksempel for at fri abort skal afskaffes? Jamen, den arbejder jo gennem anerkendte politiske institutioner. Og hvis det franske socialistparti kan gå til valg og blive valgt på en dagsorden, som omfatter homoseksuelle ægteskaber, så må for eksempel det spanske konservative parti jo også kunne gå til valg med en dagsorden, som omfatter, at man begrænser retten til abort. Sådan er demokratiets spilleregler jo. Nu nævnte du selv, at meget af det, den katolske kirke gør, er drevet af næstekærlighed. Det vi hører fra Irland, det er jo ikke ligefrem næstekærligt, og det er jo ikke fordi, du skal stå på mål for det, der er sket der, men kan du komme med en eller anden ting, der ligesom kan forklare ud fra din egen erfaring, hvordan kan sådan noget ske? Altså, hvad er der på spil her? For det første, jeg tror, man skal tænke på